jeg er 39 år gammel. Jeg arbejder på Syddansk Universitet, hvor jeg er i gang med en forskeruddannelse inden for robotteknologi. Så det vil sige, at i det daglige så arbejder jeg i sådan et stort laboratorium, hvor der ikke bliver lavet andet end robotter. Og det kan være robotter til industrien, og det kan være robotter til sundhed, til velfærd. Mit arbejde det går ud på at lave mobile robotter, som kan bruges ude i landbruget til at skabe mere bæredygtige fødevarer. Eksempelvis når man har marker med afgrøder, så kan man lave små robotter, som kan udføre en del af de opgaver, som traktorerne udfører. Og ved at lade robotter gøre det, så slipper man for at have en person siddende på traktoren. Og det vil sige, at det bliver meget nemmere at udføre opgaver, som er lidt tunge, som for eksempel at luge i afgrøderne. Det har stor betydning, hvis man gerne for eksempel vil lave økologiske afgrøder. Så ved at lave robotterne luge, så sparer man en masse penge, og det gør forskelsprisen mellem økologiske afgrøder og almindelige afgrøder meget mindre. Ja, altså alle vores robotter, stort set alle robotter er udrustet med en computer, som minder om den computer, I har stående foran jer på bordet, altså en form for bærbar computer. Den er selvfølgelig pakket ind, så den er vandtæt og kan holde til en masse rystelser, men den indeholder nøjagtigt det samme, og det operativsystem, som vi bruger på robotterne, det hedder typisk Ubuntu, og er sådan en open source Linux-distribution. Grunden til, at vi bruger det er fordi, at det er gratis at bruge, og det er nemt at lave noget, som vi kan dele med andre forskere og virksomheder, som arbejder med robotter. Og alt den software, vi nu skriver for at få robotterne til at køre og udføre de opgaver, som vi skal, den er jo baseret på Linux, og den er også open source, sådan at vi også deler den software med andre udviklere af robotter. Vi bruger noget ovenpå Ubuntu, som hedder ROS, eller Robot Operativ System. Og fordelen ved det er simpelthen, at vi får en masse ting for ærende, når vi skal programmere, sådan at vi slipper for at starte forfra hver eneste gang, vi vil bygge en ny robot. Vi kan genbruge en masse af softwaren, og vi kan også genbruge noget af det, som andre har siddet andre steder i verden og lavet til robotter. Og på den måde sparer vi en utrolig masse tid. Hvis vi skulle betale licenser for hver enkelt robot, vi bygger, og betale licenser for de udviklingsværktøjer, vi bruger, og hver gang skulle bygge det hele op fra grunden af, jamen, så vil vi aldrig nogensinde nå så langt, som vi gør i dag. De fleste af de robotter, vi laver, de bliver brugt til at forøge bæredygtigheden for fødevareproduktionen, men vi arbejder også med for eksempel at lave robotter til humanitær minerydning. Det er sådan, at en del lande, jeg tror det er lige omkring 70 lande i verden, der er der jo masser af landminer og ueksploderet ammunition og rester af klyngebomber og den slags, som ligger fordi der har været en konflikt eller en krig i landet. Og de ligger jo typisk der, hvor man gerne vil dyrke og lave landbrug, og de ligger også de steder, hvor man skal gå hen for at få rent drikkevand. De ligger på vejen til skolerne. Og alle de landminer, de har så stor betydning for det land, for landets økonomi, at hvis vi kan fjerne dem, så er det faktisk en af de bedste måder, vi kan hjælpe de lande på. Og i dag så er det sådan, at når man rydder miner, så er det jo en person, som går ud og leder efter minerne, enten med en metaldetektor eller med sådan en form for kniv, som man stikker ned i jorden. Man kan også bruge minehunde til det, for eksempel. Men hvis man nu kunne lade robotten overtage nogle af de opgaver, så går det for det første meget stærkere. Det bliver mere sikkert og pålideligt at gøre det, fordi robotten er ret effektiv, når den arbejder. Og det betyder jo også, at manden bliver fjernet fra minerne, så hvis der sker et uheld, jamen så er det jo bare en robot, der ryger i luften i stedet for. Hvordan bliver man robotforsker? Ja, det er et godt spørgsmål. Jeg kan fortælle det, når jeg bliver det engang. Men vejen har selvfølgelig været et stykke undervejs. Jeg startede med at være ret skoletræt, da jeg gik ud af 9. klasse. Og besluttede mig for, at jeg skulle ud og lave noget praktisk og tage en håndværkeruddannelse. Og jeg kunne dengang vælge med noget, der hed elektronikmekaniker og datamekaniker. Og jeg valgte så datamekaniker og tog min uddannelse på Danfoss, en 5-årig industriuddannelse, hvor man lærer at lave forskellige produkter inden for IT og teknologi. Og da jeg så var på Danfoss, der endte jeg i en udviklingsafdeling og begyndte at kigge lidt på de folk, som var ingeniører. Og tænkte, de kan noget spændende, det vil jeg også lære. Så jeg fortsatte med at tage sådan et år på adgangskursus på Ingeniørhøjskolen i Sønderborg, og hoppede derefter videre og læste naturvidenskab på Syddansk Universitet. Så jeg er faktisk uddannet i anvendt matematik og fysik. Og da jeg var færdig med det, så var det sådan, at det speciale, som man skal skrive i slutningen af universitetet, det kom på en meget mærkelig vis til at handle om at bygge en landbrugsrobot. Og da jeg så havde bygget den første, så var jeg solgt, og ja, så måtte jeg jo hellere få startet på en forskeruddannelse som robotforsker.
Og den afslutter jeg her med et år, og så fortsætter jeg forhåbentlig på universitetet med at bygge masser af robotter. Hvis man gerne vil arbejde med teknologi og IT og eksempelvis robotter, altså robotter, det er den måde, vi ser på det på, så er robotter, det, hvis man forestiller sig, at I har oplevet, at internettet er blevet mere og mere udbredt, at mobiltelefoner er blevet mere og mere udbredt, og nu er GPS'erne også ved at blive mere og mere brugt i mobiltelefonerne. Når først robotterne de ligesom kommer ud af industriproduktionen og ud fra stuerne, hvor de støvsuger, og bliver sådan lidt mere avanceret og kan bruges udenfor, jamen så bliver det sådan en teknologisk revolution, som langt overgår det vildeste, I kan forestille jer. Altså, vi får jo biler, som kan køre sig selv ud på vejen inden for de næste 5-10 år. Det er faktisk sådan, at firmaer som Google allerede har biler kørende i USA, som kører uden fører. Der sidder godt nok en person der stadigvæk, men han sidder kun med et nødstop i hånden for, at han kan afbryde det, hvis det går galt. Så man er allerede så langt. Det betyder rigtig meget. Hvis I vil arbejde med det, ja, I skal nok gøre noget andet, end jeg gjorde, fordi jeg var så skoletræt, at jeg ikke gad at lave min lektie i 9. klasse. Men efterhånden, som jeg kom til at arbejde med tingene, så bliver jeg mere og mere motiveret for at arbejde videre med det. Og jeg er så en af dem, der lærer bedst, når jeg løser problemer, og ikke så meget, når jeg sidder og løser enkelte opgaver. Men I er jo heldige, fordi al undervisning bliver mere og mere projektorienteret i folkeskolen og i gymnasiet og på universitetet. Så det bliver meget mere spændende at arbejde med tingene, end det var for mig dengang. Så det bedste, jeg kan sige, det er, hæng i, og det er jo altså de grundlæggende fag som matematik og fysik og engelsk og dansk, som er noget af det vigtigste, I kan gøre noget ved, når I er i folkeskolen. Og ja, hvis I kan lide at arbejde med IT-teknologi, så brug nogle kræfter på det, lav nogle sjove projekter. I flere store byer i Danmark, der er der noget, der hedder Hackerspaces, som er sådan nogle åbne værksteder, hvor man kan komme ind og arbejde med teknologi. Prøv det af. Prøv at møde op og se, om det er noget for jer. Ellers er der jo mange andre muligheder. Det er jo ikke sikkert, at det kun er IT og teknologi. Der er også mange andre fag inden for ingeniørvidenskab, som er spændende. Der kan være design. Hver eneste gang vi laver robotter, så har vi eksempelvis industrielle designere med i vores projektgruppe. Der kan være mekanik. Det er også utrolig vigtigt. Og så er der selvfølgelig elektronik og stærkstrøm. Og vi har også noget, der hedder produktionsingeniører, som arbejder mere med processen omkring, hvordan de her robotter skal bruges ude i det virkelige liv. Så der er ikke andet for at hænge i, og så fortsæt med at måske gå på gymnasiet eller HTX, og så tage på universitetet eller på en ingeniørhøjskole, eller hvad I nu synes, der passer lige til jer. Man kan altså også blive uddannet som håndværker først, og så gå den vej. Og det tager lidt længere tid, men det giver faktisk også nogle fordele, fordi det betyder, at man ikke har 10 tommelfingre på hænderne som regel, når man har været igennem sådan en håndværkeuddannelse. Og det kan man faktisk rigtig godt bruge, når man for eksempel læser til ingeniør bagefter.